du inde? Sådan der, sådan der, sådan der. Er jeg inde? Ja. Nej, jeg var ude. Oh my fucking god. Men jeg ved ikke, hvad der sker. Nu må det stoppe. Yes. Sådan der. Jeg er røget igen. Hvorfor kan I ikke Og jeg er starte? ændring. Fordi jeg skulle helt ned. Jeg så bare min lån, der har. Men jeg kan ikke forstå, hvorfor den ikke kan Nu starte. virker den ikke. Oh my god. Hvorfor virker den ikke? Virker den ikke nu? Jo, den kører hos mig. Den sætter 11. 11? Nej. Sådan der, så accepterer jeg. Den der accepterer bare billederne op. Sådan, vi kom ind, mand. Gav hvor syn. En overraskelse, det var Dust 2. Og så siger den, så du skal bare vide, det er ikke altid, man forstår, hvad du siger. Sådan er det her. Hvor har jeg det her? Nej, jeg ved Imens den loader, så kan jeg lige sige hej alle sammen. Velkommen til mig og Prehn og Markus Syg spille en komp. Vi vil se, hvordan det går. Level 20. Vi starter som T-dreng. Nice. Jeg vil ikke sige, at den bedste og sådan noget, jeg får den bedste score. Det kan jeg ikke lige garantere. Men jeg håber, jeg i hvert fald kan få nogle små kills. Nogle kill steals fra... Og næste er... Om 2 timer, dreng. Så hvad? Helvede dig. Eller ham der, mand. Skal vi smøre ham? Okay. Oh my god, han nakker mig. Useless, mand. Hvad, vi starter som T, mand. Jeg sagde CT. Hvad T? Ja, Vi starter som T-dreng. jeg dør hele tiden, mand. Jeg forstår ikke det. Useless spil. Jeg skal til at øve mig på M4A. Spil ham der, konsekvent, bare han er ved. Oh my god. Splukkede ham der den anden med. Løb! For fanden, jeg kan ikke engang nå at spawn. Og dreng, jeg fik en i opnåmning. Damn, jeg fik ham. Mega fint. What? Det er din AV. Den er så flot, hva'? Prins. Sapphire med. Oh my god, jeg er død. Dreng, jeg lægger ordentligt meget. Der. Går det ud. Ja, der sidder jeg. Good luck, have fun. Good luck, kaptajn. Nej, jeg kom til at smide. Bless. Nej. Er det ikke den samme del? Jo, men mine er stat trick jo, så hvis jeg får et... Ja, men hvis jeg får et kill, så tæller den jo ikke ved dig. Sort. Skal du sort? Jeg går også sort. Så bare stay der. Det er long, dreng. It's long, guys. Long. Ja. Vi kommer, når du hører det. Og det er der en short. Ja, så Folk kæft, det er bad. Oh my god, jeg har ham. Der er 3 nu. De er nede i pit. Ja. Oh my god, ikke den der. Det er lortet åben. Dreng, Jeg har kun 7 skud. Hvad? Ikke noget bag. Er der stadig nogen i pit? Gå tilbage. Bare tag nogle skud i min. Eller tag min gang. Jeg tror, de går ben. Ingen i mid. De tænder tilbage, dreng. Wow, De er doors. Ja, du lægger ordentligt meget, men så er det lige sammen. Jeg lægger ikke. Jo. Doors i... Så bare de lortemus, de gik til doors. Stod bare lidt. Altså long doors. Ja, no, doors. Jeg skulle lige have B. Lidt B. Short.
Du vil ikke gå frem, bare ikke kigge. Bare stå i hjørnet, så der skyde den hele. Kig sammen. Det er fanget der. Det er bud. Så jeg lige ved at ikke skulle peek. Nej, du skal bare gemme dig. Så det var B. Hold det B. Bare begynd at løbe. De når plan. Nice try. Okay, check man. Okay, gør sådan noget. Hvor fuck var ham den sidste? Nå, han var der. Det var bad det der. Nå. I go short. Det er fucking noget til os. Men ja, en anden gang kom de B. Jeg kommer B. I go B. I go B with blue. Short, short, short. Jeg fik ham, jeg ramte ham. Shit, man, de går midt. Sammen. Jeg går ud sammen. Mid. He's low. B, guy. B. Ja, far. It's B, dude. Så vil jeg rykke om, man. Skal nok lade finde det. Damn. Hvad er det ham, der leger, man? Han er fucking bad. Okay, no. Sit down. There's one more, dude. So it's behind us. Maybe one car. Behind you. Nice try. Så klarer han. Hold nu kæft, mand. Du har ikke engang fået et kill. Nej, men han fik ikke noget stave. Der vil jeg sådan at kalde mig. Skal vi se en ninja 3 streng? To ordentligt dårlige. Jeg har taget din stat rate. Eller jeg får ikke streng. Oh my god. Du må en mere B, man. Sorry, mate. Der var en 4A. Ja, hvorfor fuck går de der af, mand? Så en her går B. Det er B. Ja, scrub team. Go fucking B. Slap nu af. Ja, men står bare bredere på hinanden, man. Oh my god, jeg vil lige forbi en. Ud af døren. Nej, det er han sådan. Jeg kom til at skade en sådan... Minus P, så. Nej, en fjerde. Lad. Nej, vel? Det kunne godt være, du glemte det. Fuck the aim, man. Fuck, gå nu væk. 1B. Nej, med. Sorry. Oh my god. The aim is real, man. Assist, Prehn. Hvad er jeg? Det skulle du spike. Really? Det er bare fucking lort. Lol, vi har kun en med diffuse kit. Yellow, you have money to diffuse kit. 100p han ikke køber, når jeg vidste det, mand. Eller de er retarderet. Jeg tror, der er nærmest ingen, der spiller... Ingen har sounds nærmest. Eller en mic. Grenade med, tror jeg. Jeg tror ikke, der kommer B. Oh, short. Oh my god. No, sure. Lol, der var en, der bønede ham.
5 midt, så en med 2 midt. Jo. Ja, den er klar. Jeg prøver at lytte lidt. Har I støttet? Har de ikke lyd på, eller? Okay. Jeg Markus, går du B? Nej, jeg har sgu ikke. Jeg er baser. Jeg var aldrig om. Selvfølgelig. De har AB. Jeg har også. Men jeg skal bare... Ja, nej. Nej. Ja, det er long. Den er ikke 3, men... Han er ikke ude at spille, men den boxet bare. Åh, 110. Så drenge, skal I lige have carry, eller hvad? 4 kills. 1, 2, 3, 4. Så er der lige 3 kills. Nej, vi går B nu. Oh my god, drenge, jeg kan købe den med sauce. No, thank you. Så bliver det ind til mig. Er I klar? Jeg, når jeg crosser midt, så laver jeg lige noget scope. Jeg headshotter ham, okay? Headshot. Hallo, ikke gå af, ikke gå. Oh my god, ikke gå 3, 4. Don't go fucking for B. What the fuck, jeg er stuck. Ja, it's B. Oh my god, hvad fanden var det? Oh my god, ikke kom. Oh, fuck, freebie. Der er en, der, Markus, der er en, der har autosniper i højre. Ved det godt. Godt. Oh my god, man. Jeg rammer ham kraftigt med også, ikke? Hvad siger det, ikke noget? Jamen, jeg vidste ikke, om du vidste det eller ej. Jeg sagde, jeg vidste det. Nå, jamen, det var efter, jeg havde sagt det, så. Nå, jeg siger nemt. Who go B? Jeg kan ikke tage AVP, hvis du ikke kan bruge den, men du kan bare gratis AVP. Okay, Det var du gør. så har jeg short. Ja, jeg tror det er short. Nå. Seriøst, mand. Kom nu, mand. Lav nu noget. Spil med. Jeg har gik der. Der er Jo. ikke med, mand. Hvad siger du? Så gå ud. Seriøst, mand. Det er noget stress. Karoline. Hvis du har ikke holdt dig snart, din mund, så gå ud. Nej, okay. Nej, så gå ud, mand. Det er ikke AVP. Rigtig godt. De ved, jeg går short nu. Hvis de bare har en lille smule game sense. Hvor mange med den, der har? Den sidste står over i hjørnet eller klar. Over i hjørnet. Nej, bare det flyt. Job. Nice, fandme. God klap. Syg. Virkelig god. Ja, easy. Easy. Jeg havde glemt, hvad er det, fyrskin? Ja.
Dudum-kongen, Silence af, jamen. du mangler lige at få nogle dudrummer, sådan så du kan dræbe nogen. Og det er fint nok hold, vi har. Så de er ikke lort, jo. Den sagde lige, Hold din kæft. en chill. Er det lang? Eller er det long? Nu får jeg filmet Og jeg er en midt, jeg er. En CT. En CT. Jeg tror, du havde fået styr på din stray. Er du morst op nu? Oh my god, hvor er det... Jeg tror, du havde styr på din stray. Jeg er der en af dem. Oh my god. Yes. Så kom i gang, mand. Jamen, altså det var på AK, jeg havde øvet mig. M4, den skal jeg lige øve mig på. Så skal du på Jakob. Men min mor prikker mig på skulderen. Hvad er det, du er som lektier? Hvad er det med brødning der? Den får fandme skal han på. Ja, spørg mig. Last one long, I think. Fuse. Just fake refuse. Hvad laver han? Ja. Okay, det. Han skulle bare have fake diffuser. Så er jeg ikke hjælpe. Den anden til at gøre det helt. Nå ja, okay, det er rigtigt. Så er det kommunikation. Speak. Er du 100? Jeg kan bare sige det. Jeg bliver lidt kort, ikke? Der var i hvert fald større eller to. Bomben med ben. Så er en big guy. Kom on. Oh my god, det er der også en meget større spiller. Oh my god. Nå, har det nu. Jeg bliver der med orange. Hvor er den ene tilbage? Nej. Kom nu, mand. Jakob, det er kun dig. Jakob, pas på. Jakob, kom nu. Vågn op. Bræn, hvis du ikke får den her. Så lad være med at gå imod ham. Oh my god, så lad være med at gå imod. Jeg har lige sagt til dig. Ellers, Løb væk. Altså... Ja, Det er jo dig, der har tiden, Bræn. var det tiden gået, men der er meget, du skal lære ved det her spil. Og du har spillet i sådan 500-600 timer eller sådan noget. Hallo, er jeg den eneste med diffuse kit, seriøst? Jeg er ikke råd til det. Holy fuck. Er det midt? Short guys, short. Okay, det kan jeg godt nu med om sådan 4 short. 5 short. Og så vil jeg den gjort det der, skal jeg ved? Nej, der var ingen, der blev short. Lol. Men det var endnu værre. Så er det ja, men de alle går sjovere. Det var også dem, der går om. Bræn, du sigter på den der muren, eller... Damn. Nå, penge, der skal jeg have farmers. Rungsted skills. Nå, du kan også køre Rungsted. Eller nej, Rungsted køber ikke Dudum. Det er de alt for mange penge til. Rejer og fiskesalat. Det der Caesar-salat. Tilbage af hende. Ja. Så er den sådan det. It's B, guys. Ikke den... jeg er færdig. Jeg vender rundt mig.
Han planter præn, bare skønt. Maybe long or maybe B. No short. Det er ikke long. It's B. Mid. Oh my god, what? Mid guys. 2 mid. 1 left mid. CT spawn. No. Ingen CT. And bag. Jeg har taget en heroppe. Nej, så hvorfor er så? Mid. Lower tunnel. Fuck tunnel, lower tunnel. Ingen gården. Dude, han er ikke der. Han er lower tunnel nu. Fedt, han er ikke der. Han er i tunnel. Han er oppe i tunnel. Nej, okay. Han er nede. Han er nede. MP4 carry. Hvor var den bilen for? Oh my god. Skal vi købe den? Hvad er det? Oh my Jesus Christ, man. Her må jeg lære dig noget, og du skal lære at spille. Du skal lære hele spillet. Jeg tror, du skal prøve at tage sådan en øvelse. Jeg synes, det er sjovt. Eller long. Nej, jo. Jeg er lige bag dig, Brink. Nej, Magnus. Og han står lige til en autosniper på så. Ej! Skal du... Autosniper. Hvad med? Så skal man bare også være. No. Oh my god, det kan man ikke. Skal den fucking syre for. It's short, short, short. Oh my god. My god, jeg hader at blive slået. Det er fucking irriterende. Oh my god, hvor line. Oh my god, Brink. line, man. What the fuck are you playing? Fuck line, bitches. Oh my god, GG. han skal jo ikke stå stille mod en AVP. Ej, men altså, Bare køb alt, hvad I har råd til. Jeg tror, de går B. Bare sådan, hvis det er, så kaldte jeg den. Jeg tænker bare, at de har 5 AWP'er. Nej, 2 AVP'er. 3 autosniper. De er B. Fuck, jeg kaldte den, mand. Long. Første gang, jeg får killen der. Oh my god, der er 2 lower tunnel. 2 lower tunnel. Ikke gå fremad, ikke gå fremad. Den står lige når man går ind i tunnel. Lilla kommer. It's lower tunnel, det er begge both. Oh, de er gået ud. Forklar ham der. Fuck. Oh my god, hvad leger han? What the fuck are you doing? Bombs down. Bro, what the fuck are you doing? Prøv bare blive ved bomben. Isaac station.
Nej, jeg skal ikke stå og kigge på bomben. Jeg synes, jeg med den stadig var der. God. Hold. Ja. Den sidste er med. Ja, ikke champion. Folk, ikke gå ud, ikke gå ud. Please. Hørte du det? Ikke gå ud. Det er ud. Hvad har han? Jeg tror, jeg har 10 HP alt. Bare ikke lave noget. Det er det sidste runde. Fint, bare løb ud, Jan. Attack! Okay. Good help, guys. Bad game. Big Ev. Er det sådan... Bad game half. Lol, what the fuck, det kan du sgu da ikke sige. Go B. Det er det dummeste, man kan gøre i Nej, starten. ikke gå ben. Hvorfor? Go short. Fordi at Oh my. alle får B i starten, fordi alle som går derover, og så fyrer de en med det samme. Gør de fandme ikke. Der er kun 1 B, Okay, 2 B. Så får du ikke. Godt. Jeg kan lige sige, du stopper bomben. Du kaster den bare. Ja, easy. Oh my god. He's coming. One is short, he's Oh my fucking god. has 9 health. Oh my god. Hvad fuck skal jeg gøre? Jeg har nakket 2. Ja, men han der, lille han, så kan det han lange. Han er den bedste på vores hold. Nej, han er ikke, han er fucking dårlig. I scorer han. Det kan være, han er god. Det kan være, han har nakket mange, men han er fucking dårlig. Seriøst, man er graver. Og nu kan vi gå B, eller hvad? Please lad være. Ja, men GG. My fuck. Du står bare og larmer, du ved med dig selv. Hvad fuck skal jeg gøre nu? Prøver lidt. Altså, ja, har du ingen sounds? Jo, men jeg hørte ham godt lige, inden han kom, og så... Fake as kid, fake as kid. Ej, hvad fuck? Okay, er I klar på Dig? Jeg shooter til den seriøst. Find ud af den. Vi splitter op, alle sammen. Oh my god. Too long. Eller no, nej. Det skulle lige være. Fuck sake. Hvem votede på hvad? Det var det mig. Hvad var det var om? Sådan mig. Hjemme. Så Du primært. skal bare stille mig. Hvor sagde du ja? Fordi at det er lige meget om ja eller nej. Hvis der er en, der har svaret nej, så... Det er fucking dårligt. P250 skills. Den er ikke comping, den fucking shooter. Oh, retard alert! Retard alert, class! 7 dage på. Nej. Fik du? Jeg dropper det. Lader det sådan. Syv days ban. Kom så, Bud Weasley, we can do this. Okay.
Fisk nej. Hold kæft, mand. Vi skal spille Jeg er på vej ind. vi skal spille F. Hvad? Eller vi skal spille F eller nogen. Eller, Jeg gider ikke med. Markus, min fucking sko har gnadet min hæl. Ja, jeg er for syg, da jeg spiller den på grund af Jakob. Fanden. hvad fuck laver du? Jakob, ikke? Han er fucking... Jeg fik 30. My god fucking handicap, mand. Tak for VP'en, mand. Yeah. Ej, hvor var det her den værste kamp nogensinde jeg har spillet? Eller det var det nok ikke, men... Markus inviter. Jeg tror bare, vi spiller med uden Jakob næste gang. Og man gerne hen til at invite Souls. Ja. Ja, okay. 57 orange peel. Jeg snakker i Thomas snakker selv. Hvad? Nu går jeg ud af kampen. Nu står der, jeg får fald lige om lidt. Så kommer jeg til slut af kampen. Så kommer jeg på ladet. Så må jeg sige. Nå, vi ses derude. Det var den her kamp, så den gik lort. Markus fik 7 dages ban. Ses.